Hva ønsker du at lytteren av denne episoden skal sitte igjen med etter å ha hørt denne samtalen? 2 ting. Håb. At de bevarer håbet om, at de alle sammen, alle kan gøre en forskel. Med 2 minutter, med 5 minutter, 2 minutters forskel. Lyt til et barn, lyt til nogle forældre, lyt til en kollega. Og så ikke give op. Når børn får det svært og får fravær, så ender de nogle gange derhjemme. Og noget af det værste, vi kan gøre, det er at lade dem sidde uden kontakt, og uden at vi viser dem, vi vil dem. Så vi skal insistere på, at vi ikke giver op på deres vegne, at de alle sammen fortjener en god skole.